Der er fiberfolk i Vejle lige om lidt, og jeg er ved at gøre mig klar til det. Hej og velkommen til Daily Daisys YouTube-kanal. Jeg hedder Nat. Hvis du er ny her, så velkommen til. Hvis du har set med før, velkommen tilbage. Her på kanalen kan du finde studio-vlogs, hvor du ser, hvordan jeg planlægger og arbejder. Jeg er fuldtids selvstændig med mit firma Daily Daisys, men jeg laver også andre kreavideoer, small business-videoer og andre håndarbejdsting. Så den her video er altså en vlog, en fiberfolk-vlog. Hvis du kender fiberfolk, så er det en garn, fiber og kreamesse for small makers. Jeg har været med rigtig mange gange. Jeg har været med første gang i 2021, og jeg er som regel afsted med Trine Trinity, og det skal jeg også i morgen. Hvis du kender Trinity, så gå lige ind og tjek hendes Insta og webshop ud, fordi hun laver de flotteste små perlevævede maskemarkører. Det er sådan noget rigtig småtteri-show, som jeg ikke forstår, at nogen kan finde ud af at holde ud at sidde med. Så jeg er virkelig imponeret, fordi jeg er ikke god til sådan småtteri-ting. Nå, men jeg skal starte med Trine i morgen. Og det bliver mega nice. Jeg glæder mig vildt meget. Vi hygger os altid mega meget. Men det er altså i morgen, at det er fiberfolk. Vi kan sige, at det er Vejle. Det er Vejle. Fiberfolk Vejle er i morgen. Og jeg kører op direkte, så jeg skal mega tidligt op, fordi det tager mig sådan 1,5 time at køre til Vejle. Og man skal jo sætte standen op inden og sådan noget. Så det tager også noget tid. Så man skal være der god tid. Bla bla bla. Ja. Jeg kørte op direkte. Så i dag er sidste dag, jeg har til at nå de sidste ting, inden at det går løs i morgen. Jeg har lavet en liste med, hvad jeg skal nå i dag. En ægte papirliste. What? Jeg havde trykket af i forgårs, og så nogle af de tryk skal lige have en lille opstregning med trykfarve og pensel. Så lige nogle små rettelser, det skal lige ordnes. Og så skal jeg varmefikseret alt det, jeg har fået trykt. Og så skal jeg også have varmefikset nogle vinylting. Jeg har lavet nogle nye pouches, det glæder mig vildt meget til, hvordan det bliver, fordi jeg skal have vinylen ud, og så skal det varmefikses på. Og så, man kan ikke se udtrykket, før det er færdigt, er det jeg prøver at sige. Men det glæder jeg mig vildt meget til at se, hvordan det bliver. Så skal jeg have opladt alting. Kamera, mit kasseapparat, som bare er en tablet, min telefon, mikrofoner, hvis man nu får lyst til at snakke, når man filmer noget. Så skal jeg også opdatere mit kasseapparat. Det er meget rart, at det er up to date, så man skal stå og gøre det lige når det åbner. Og det er sådan en ting, jeg glemmer altid. Så det er sådan, ja, nu tænder vi appen, og så vent lige 3-5 minutter, fordi at den skal lige køre. Så skal jeg have postet nogle ting på Instagram, så jeg kan vise nogle af de ting, jeg har med. Og så skal jeg have pakket, fordi det er smart at pakke bilen i dag, sådan så man bare kan stå op, når man jo skal tidligt op, og bare sætte sig ud i bilen og køre, og ikke tænke på at skulle huske alt muligt, når man skal tidligt op afsted. Og der er nogle små ting, jeg også nogle gange glemmer. Jeg vil gerne huske at have fnugrulle med, og jeg vil også gerne huske at have min UV-lygte med, fordi det er mega sjovt at lyse på de ting, der er neon. Så har jeg skrevet noget, at jeg også skal huske et strikkeprojekt. Fordi jeg er sådan lidt i limbo lige nu, fordi jeg har ærmestrik på rigtig meget, eller også så er det sådan italiensk aflukning, eller noget andet kompliceret for mig. Så det er sådan lidt, jeg har ikke noget, jeg bare lige kan tage med, så derfor har jeg lyst til at slå op til noget nyt. Så den sidste ting på listen er, at jeg også skal huske at opdatere webshoppen i forhold til, hvad jeg tager med. Fordi at mit kasseapparat på tabletten snakker ikke sammen med min webshop, så der skal jeg lige gå ind manuelt og fjerne de ting fra webshoppen, så de ikke bliver solgt, mens jeg er på markedet, hvis jeg har dem med på markedet. Tjek. Okay, så vi roder lidt. Måske fornemme. Jeg har også fået lavet de her, fordi det jo er kvindernes kampdag i morgen. Meget passende, ikke? Men ja, det her skal vi lige rydde op, så jeg kan stå her og tegne op på de prints, der ikke blev 100% perfekte. Ja, så lad os lige få det her i vejen. Så jeg har fået lavet nogle flere Book Crush patches, som jeg tager med. Jeg har ikke fået lagt dem alle sammen op i webshoppen. Lige nu er der kun Satan. Så har jeg Rune også. Og så har jeg også Resand. Det ligger ikke lige her, men så har jeg lavet nye, og den ene er Cassian og Jamie fra Outlander, var der nogen, der havde ønsket. Hej Maja. Og så har jeg også, den er mega svær at se. Måske er den okay, fordi lyset lige lander rigtigt. Men Asriel, den skal selvfølgelig være mega mørk, fordi han er Shadow Singer. Okay, så jeg bruger det samme trykkefarve med lidt vand på en pensel, når jeg skal rette sådan nogle små rettelser. Så jeg lige for at få den rigtige konsistens på låget. For den skal ikke være for våd,
for så suger stoffet det, og så bliver det sådan helt blurry. Men det skal heller ikke være for tykt, for så kan jeg slet ikke sådan kontrollere det, sådan lidt ud, for at få den rigtige konsistens. Okay, så den hvide er lidt mere tricky, fordi altså generelt, så kan man jo godt lidt se, eller jeg kan jo godt se. Jeg kan godt se, når det er, at jeg retter til her, og lige sådan laver nogle ekstra dubbe med en pensel. Det bliver ikke helt det samme som tryk. Når man har det trykfarve i rammen, så bliver det jo mega jævnt. Og så kan man også se strukturen fra selve det væv, der er i rammen. Det har jo ligesom en struktur, og det kan man se ned på trykket. Og så den sidste her. Stoffets struktur er så råt, eller groft, så det er svært sådan at... Der kunne nok give mening at trykke igen ovenpå, men det kan du glemme. Så nu kan jeg bare lige en tynd wash over det andet her, som ikke har fået så meget. Og så skal jeg lige step away og se, om det clasher med resten. Fordi når man står sådan helt tæt op i noget, og kun kigger på et bogstav, så glemmer man lidt at se helheden. Kender I det? Okay, så jeg fik rettet de 3 ting, jeg skulle rette. Lad os lige kigge på dem. Så det her var den sidste tote bag, vi lige lavede rettelse på. Kan man se, hvad jeg har rettet? Hvis jeg viser dig det hurtigt, kan du så se det? Nej. Kan man se det? Jeg har jo tegnet G'et op igen. Jeg kan se, at alle bogstaverne er skarpe, undtagen G'et. Og det irriterer mig sygt meget. Men vi fik rettet den i hvert fald. Det er bedre end før. Det er også en win, ikke? Så fik jeg rettet den her også. Og det synes jeg... Okay, det har jeg sluppet rigtig godt afsted med. Det synes jeg er blevet meget godt. Igen, jeg kan se det. G'et har nogle ujævnheder. Det er også fordi, jeg kigger på trykket som en helhed. Sådan, når jeg ser det her fra siden af, med solen, der står ind, så kan jeg se, sådan det hele er jævnt og glat. Undtagen lige ved G'et, fordi penselstrukturen, ikke? Men det er altså fint nok. Og jeg synes, de er blevet så mega cute på pastel eller nudet. Og så er der t-shirten. Jeg har lige et stykke papir inde i, så det ligner ikke en t-shirt. Men det var i'et og n'et, og jeg kan se, der er stadig nogle ujævnheder, så der går jeg lige ind igen. Fordi nu har det lige fået lov at ligge lidt, så nu giver jeg det lige en gang mere. Selvom det sagde jeg ikke vil, så gør jeg lige det. Ja, men ikke særlig mange fejl ret den her gang. Mega lækkert. Så mega nice. Så den retter jeg lige, og så skal vi videre til næste punkt på listen, som jeg kan huske, hvad er. Men ja, videre med mig. Okay, så det er lidt senere på dagen nu. Jeg har fået varmefikset alt det, der skulle varmefikses. Både vinyl, pouches og tote bags med sekretryk. Og så har jeg spist frokost, og så har jeg kigget på min to-do-liste, og jeg er nærmest færdig med det hele. Jeg har lidt ærne senere her 3:00, og så skal jeg have ordnet nogle andre småtteri-ting. Men ellers så er jeg faktisk klar 3 timer før beregnet. Det er igen det der med, jeg ved ikke, hvor lang tid tingene tager. Men så bliver opportunisten i mig sådan, okay, 3 timer, hvad kan jeg nå at lave på 3 timer? Hvad skal med? Jeg er færdig. Jeg skal stoppe, og jeg skal få pakket, og så kan jeg jo bruge tiden på at finde et strikkeprojekt, der skal med. Altså sådan lige finde et garn frem og lige genoverveje det lidt. Det er jo mega nice. Så lad mig lige vise dig, hvad det er, jeg har fået lavet i dag, og så skal vi i gang med at pakke det ned. Så jeg har fået varmefikset noget vinyl på nogle projekttasker. De er begge 2 nye og skal med. Og så har jeg fået ordnet Yarngoblin tote bagsene. De er blevet så mega fede. Så har jeg en masse klistermærker her. Der er virkelig klistermærkefest den her gang. Så har jeg nogle stitch stoppers. Så her har jeg nogle ting til Trine. Nogle ting til Maja. Markørsæt, pindehusker-markørsæt fra Afskylium, som jeg lige skal have gennemtænkt med, hvordan jeg skal have hængt det op, når vi kommer derhen. Jeg trykte også nogle lilla tote bags med Yarngoblin med sort. De er meget tynde i det, men det er smart, fordi så kan man folde den, og så kan den passe ned i lommen eller i tasken. Og så fandt jeg også nogle mega kraftige grå tote, som jeg har haft liggende. Hvis du er med på Knitaway, så var det de her tote bags, jeg lavede med Garnværkslogo på til det. Og ja, de er mega fede. De er sådan ret stive i det. Og ja, du så mig jo tegne på dem tidligere. Mega tyk, struktureret canvas. Men jeg synes, det passer meget godt til. Det er meget cute. Og så den dag, jeg havde trykket af, der fik jeg også trykt nogle strømpeprojektposer.
Og det skal jeg så lige have pakket ned, for jeg har nogle flere projektposer, der skal med. Så nu tror jeg bare, at jeg gør det, at jeg finder alt frem, der skal med, og lægger det ud på sofaen her, og får pakket det sammen i nogle kasser og sådan noget, så det er klar til at tage ud i bilen, og så kan jeg få et overblik. Jeg har nemlig også ordnet webshoppen, så alt er ordnet på den to-do-liste. What the fuck? Nu skal jeg hive ting frem, som jeg skal have med. Og det er altså det her, der var de 2 trådkurve med alt dims, og så en IKEA-pose, og så skal jeg også lige have stativ med, jeg kommer lige i tanke om nu, så vi vil være klar. Vi ses snart, Vejle. Hej, Fiberfolk var i forgårs, og det er nu mandag, og jeg skal til at opdatere webshoppen og have styr på det. Det var en mega fed dag i Vejle. Det gik så stærkt. Trine og jeg har aldrig været med til noget lignende. Vi har været med på Fiberfolk rigtig mange gange nu, og det er altid fedt, men jeg ved ikke, der skete noget magisk i Vejle. Og tiden gik bare så hurtigt. Jeg fik ikke engang købt noget. Det plejer jeg ellers lige sådan. Jeg fik tid til at tulle lidt rundt til sidst, men jeg købte ikke noget. Mega weird. What the fuck? Og jeg var ikke særlig kamera-savvy på dagen. Jeg fik kun hævet kameraet frem 2 gange. En af gangene var, hvor Traktor Lady kom forbi og lavede et lille show, som du kan se her. Og så fik jeg lige hurtigt filmet vores stand en enkelt gang. Trine og jeg, vi deler altid, så er det lidt forskelligt, om vi deler en almindelig eller en stor stand, afhængig af, hvor vi er og hvad vi skal have med. Men det var så mega, mega hyggeligt. Vi havde den bedste dag, og vi havde et godt salg, og alt spillede bare, og der var så mange, vi kendte, og nye venner, og tak. Det var den bedste dag. Jeg har stadig lidt ondt i kinderne af at grine og smile så meget. Tak for jer. Og tak til Trine. Det er altid en mega fornøjelse at være sammen med dig, Trine. Og tak til Ida og Jakob for endnu et mega fedt arrangement. Vi ses i Roskilde. Tak fordi du så med. Jeg skal i gang med webshop show nu, og så ses vi næste gang. Hej. Jeg har en note. Jeg har sgu da en note. Og hvad? Hvor kom vi til? Hvor kom vi fra? Where did you come from? Where did you go? Der er en nullermand på min pensel. Hej. Så det her, det var den første? Nej, det var det ikke. Det var den sidste. Jeg kender I det, når man bruger MobilePay? Okay, Segway, stop. Så ja. Og så i morgen er vi klar. Kaffe. Og så, det her var den sidste. Kan I se, hvad jeg har lavet? Ej, der er face tracking på. Stop det. Men ja, det var to-do-listen. Men ja, okay. Så jeg har varme. Nu skal jeg finde. Jeg har fået varmefikset alt det, der skulle varmefikses. Men jeg laver også andre kreavideoer, arbejdsvideoer. Nej. I lørdags. Siger søndag. Det var lørdag. Sidder her. Slouchy bitch.